Trollene og nissedrengene, skrevet af Alfred Smedberg, oplæst af Richard F. Jacobsen. I forrådshuset på den lille bondegård, lige nede fra skovbrynet, boede tre små nisser, Tjaffa, Torgus og Tjovik. Nisserne, der ikke engang var 6 tommer høje, tilhørte en gammel nisseslægt, som havde boet på gården i over 900 år. Gården havde haft mange ejere i tidens løb, og gamle mennesker var gået bort, den ene efter den anden, og nye var kommet til i stedet. Sådan var det gået, slægt efter slægt, igennem århundreder. Men nissefamilien var trofast blevet boende, og værdigheden som stornisse eller husnisse gik i arv fra far til søn. Nu var det juleaften og stort gilde i forrådshuset. Den gamle nissefarfar, Tjaffa Jovikson, fyldte 500 år selve julenat, og derfor holdt nisserne fødselsdags og julefest på en og samme gang. Trods sin høje alder var Tjaffa rask og rørig, men han havde alligevel overladt vævet som familiens overhoved til sin søn, Torgus Tjaffason, en 300-årig i sin bedste alder. Nu levede den gamle på aftægt imellem et par mælketønder i det ene hjørne af forrådshuset. Den yngste lille nisse, Tjovik Torgusson, var en knæk på bare på 100 sommer, og han havde endnu ikke fået sit nisseskæg og nåede knap nok sin far til armhulerne. Den lille gård lå så kønt imellem smalle engstykker og løvklædte knogle. På den ene side af gården lå markerne, og på den anden side rejste den tætte mørke skov sig. Et stykke inde i skoven lå det stejle og knudrede rævebjerg, og der boede de to trolde, Jumpe og Skimpe. Jumpe var konge i bjerget, og Skimpe var hans troldkælling. De havde boet i bjerget længe før menneskene kom til landet, og var mere end 4.000 år gamle. Trollene og nisserne havde altid været bitre fjender, og trollene var store og stærke og stygge og dumme, og nisserne små som dukker, men venlige og meget forstandige. Trollene havde kun ondskab til overs for folkene på gården, og det brød nisserne sig ikke om. Derfor lå de hele tiden i strid med hinanden, og nogle gange havde nisserne overtaget, andre gange var det trollene. Og det kunne ikke være anderledes i denne kamp mellem styrke og forstand. Men hvem der gik af med sejren, afhang mest af, hvordan folkene på gården var. Nu var der altså stort gilde i forrådshuset, og alle egnens nisser var indbudt, og der gik både mundret og øselt for sig. Forrådshuset var velforsynet med alle slags madvarer, og der var æbler og vørterbrød og skinke og pølser på det lille bord, som var en sukkerkasse med bunden i vejret. Folkene på gården vidste udmærket, hvor forsigtige nisserne var med alting, og at de aldrig ødelagde så meget som en eneste kryn uden grund. Nu skal du fortælle historier om Skimpe og Jumpe, farfar, sagde lille Tjovik. Og så kryb han op på den gamles knæ og strøg hans lange hvide skæg. Ja, ja, min knægt, sagde gamlen glad. Sid nu bare så stille, du kan, så skal du høre om gamle dage. Alle nisserne satte sig godt til rette på deres pladser, for nu skulle de høre historier. Nogle lå på gulvet med hovedet hvilende på hånden, og andre sad på ansjovsdåser og dinglede med benene. Ja, ja, nu skal I høre, begyndte gamle Tjaffa. For 800 år siden, da min gamle farfar, Tarja Torgussen, var i sin bedste alder, da var der liv og glade dage i Rævebjerget. På den tid indførtes kristendommen her i landet, og menneskene var begyndt at bygge en kirke ude på stedet. Men se, det ville troldene naturligvis ikke have, og derfor rev de hver nat det ned, som menneskene havde bygget op den foregående dag. Men kirken blev da bygget, sagde den lille Tjovik. Det blev den, min ven, og det var fordi min gamle farfar, Tarja, kom menneskene til undsætning. Se,
Han tog et krammerhus med aske og klatrede op i et træ tæt ved bjerget. Når så troldene om natten kom ud og begyndte at samle klippeblokke til at kaste mod kirken, sørgede han for at blæse aske i deres øjne. Og så kunne de selvfølgelig ikke se kirken, råbte nisserne henrykt. Det kunne de nemlig ikke. Og I kan nok forstå, at troldene hylede og skreg, når de var nødt til at kaste deres klippeblokke på må og få, og hørte ikke, at et eneste af dem ramte. Stakkels Jumpe, fnisede nissedrengen. Nå, så blev kirken der færdig, fortsatte gamle Tjaffa. Biskoppen læste velsignelsen over den, og efter den tid havde troldene ikke magt til at beskadige den. Men så huserede de bare så meget mere blandt de mennesker og dyr i skoven. På den tid fandtes der både ulve og bjørne, som troldene pudsede på bøndernes kvæg, og farfar måtte flyve og fare som en lille flue i en flaske for at hjælpe de stakkels mennesker. Fik troldene aldrig fat på ham? Spurgte Tjovik. Jo, mange gange havde de ham inde i bjerget, men han forstod altid at narre dem og smutte ud igen. Indimellem var han møgbeskidt og sønderrevet, når han kom hjem, men andre gange havde han så meget guld med sig, som han orkede at slæbe. Har troldene guld inde i bjerget? Spurgte drengen forbavset. Nu begyndte de andre nisser at læse så hjerteligt, at de lange skæg dansede over maverne. Det er nemt at høre, at du bare er et lille barn, lille Tjovik, sagde de. Ellers ville du have vidst, at bjerget er fyldt med ringe og spænder og andre smykker af guld. Halløj, råbte drengen henrykt. Skal vi ikke forsøge at få fat i lidt af den der skat? De fattige her på egnen kunne godt fortjene noget at forsøge tilværelsen med. Næh, min lille ven, sagde hans farfar knæven. Menneskene får aldrig nogen glæde af det guld, de får fra troldene. Det gør dem bare hårdmodige og dovne og øsle. Det skaber splid og slagsmål og fjendskab. Det forstod min farfar hurtigt, og derfor har både min far og jeg og alle andre nisser her på egnen lavet bjergguld være i fred. Ja, det er vel heller ikke så let at komme ind til det, mente Tjovik. Jo, på sådan en nat som i nat er det ganske nemt, svarede den gamle farfar. Julenat henter troldene deres skatte frem og tæller dem, og de bliver så ivrige, at de hverken hører eller ser, hvad der sker omkring dem. Men hvordan kommer man ind i bjerget? Spurgte nissedrengen. Julenat går bjergdørene op af sig selv, svarede gamlingen. Men stakkels den, der stadig er i bjerget, når kirkeklokkerne ringer solen op. For da får troldene deres syn og hørelse igen. Og så er man på den. Har din egen far nogensinde haft ballade med troldene, farfar? Jovik Thorjason, ja, det kan du tro. Og hans liv hang i en tynd tråd, dengang han red på oksen ud af bjerget. Hvordan gik det til, søde farfar? Fortæl, fortæl. Jo, ser du. Skimpe havde stjålet en okse fra bunden på gården her. Min farfar blev naturligvis rasende og listede sig ind i bjerget. Det gik fint, for troldkælingen havde glemt at låse døren. Der stod så Jumpe og skulle lige til at slå oksen for panden med en økse. Nå, min far var ingen bangebuks, så han kravlede op af oksens hale og stak den i ryggen med en knappenål. Halløj, oksen sprang frem og stangede til både Jumpe og Skimpe, så de endte med arme og ben lige i vejret, og så for den ud af døren med min far på ryggen. Nisserne lå så meget, at to af dem trillede ned af ansjovsdåserne. Hvad så med dig, farfar? Har du nogensinde været inde i bjerget? Spurgte Tjovik, da han havde tørt lattertårne bort. Mange gange. Men jeg har aldrig taget mere for troldene, end det, de havde stjålet fra menneskene. En gang slap jeg med nød og næppe ud med livet i behold. Jeg mistede både huen og træskoene, og var sort som en skorstensfejer, da jeg kom hjem.
Blev du sort, farfar? Jo, jeg måtte kravle ud gennem skorstenen, for alle døre var lukkede og låste. Så var du lige så uheldig som min bror, var det for nogle år siden, sagde en af næserne. Hvad skete der med ham, onkel? Spurgte Tjovi. Han skulle finde Grandholdbundens forheksede vogterpige, og var så uheldig at opholde sig i bjerget, da hanen galede og alle døre smækkede i. Der var ikke andet at gøre, end at kaste sig i bjergkilden og følge strømmen under jorden. Som du ved, har den bæk, som løber forbi gården her, sin kilde ind til bjerget. Staklen havde ikke en tør trævel på kroppen, da han kom hjem. Næsedrengen lyttede med største interesse. Han ville gøre alt, bare for at hugge en armring eller en gulkæde for trolden og forære den til Annalisa, husets ældste pige, der snart skulle giftes. Hun var sød mod alle, og Tjovik ønskede, at hun skulle have det godt. Næserne sad længe og lyttede til gamle Tjaffa, som kendte til så mange eventyr fra gamle dage. Men til sidst blev alle søvnige. Gæsterne gik hver til sit, og Toviks farfar lagde sig til at sove på en gammel bande, som lå og flød i hjørnet. Og Torgus og Tjovik lagde sig på et katteskind imellem et par sukkerkasser tæt derved. Men nissedrengen kunne ikke sove. Han lå bare og spekulerede på, hvordan han kunne skaffe Annalisa et smykke fra bjerget. Bare et eneste. Det kunne vel ikke skade hende. Det var vel først, når menneske fik for meget guld, at de tog skade af det. Til sidst stod han op, tog huen og træskoene på, greb sin lille stok, som han selv havde snittet af en gammel pølsepind, og begav sig ud i skoven. Natten var mørk og stille, og ingen stjerner blinkede på himlen, og der var ikke så meget som et lysglimt at se fra vinduerne i landsbyens huse. Alle sov den dybe, rolige midnatssøvn, og kun en sulten hundrevs langtrukne tuden hørtes et par gange fra skoven. Nissedrengen sprang rask afsted. Han var ikke bange for mørket, og han var ligeglad med reven. Man kan ikke gå stærkt, når ens ben knap nok er 3 tommer lange. Men purken kunne tage 5 skridt, for hver gang et menneske tager et, og derfor kom han trods alt frem. Efter en times tid nåede han foden af rævebjerget. Hvor er det dog barsk og stejlt og højt. Ikke det mindste lysglimt kunne anses fra nogen af bjergets sprækker. Men inde fra bjerget hørtes raslen og klieren, som om nogen skrampede med guld eller sølvpenge. Vent nu lidt, sagde næsedrengen og begyndte at klatre op ad bjerget. Det gik ikke så stærkt, men det gik i hvert fald. Indimellem gled han lidt baglæns, men han fik fodfæste igen, og så gik det højere og højere opad. Stønnende og svedig og varm klatrede han fra klippe til klippe, fra blok til blok, svingede sig op over den ene afsats efter den anden, og snart var han midtvejs på bjergsiden. En ule tugede fra en gruppe træer i nærheden, men Tjovik lod sig ikke skræmme. Han ville fortsætte, til han fandt en åbning, som førte ind til troldene. Om sider fik han øje på en lille lys sprække i bjerget. Han stak sin pølsepind ind i sprækken og vred til. Dørhængslerne måtte have været smurt godt, for døren gik langsomt og lydløst op. Purken kom ind i en stor sal med vægge og loft, af sort og knudret klippe. Hister her lå knogler for okser og heste, og på væggene hang rustne våben af kover og jern. Hvor er ham modbydeligt, sagde nissedrengen og gik videre. Så kom han hen til en ny dør, som så ud til at være kover. Den gik op lige så let som den første, og nu kom Tjovik ind i en ny sal, som var lysere og smukkere. Her lå dynger og sølvpenge langs med væggene, men der var ikke en levende sjæl at se. Nissedrengen stoppede forbavset op og kiggede på sølvdyngerne. Her kunne jeg rigtig nok tage penge til et ur til min rare husbund, sagde han.
Men vent nu lidt. Det klirer på den anden side af sølvdøren der. Jeg ved, hvad de er i gang med derinde. Han listede forsigtigt hen og åbnede sølvdøren. Og i du godeste sikkerhedssyn, midt på gulvet, stod en åben kiste, og lige ved den sad to skrækkelige trolde og skramlede med guldringe, armbånd, perler og ædelstene. De var så optaget af at tælle deres guld, at de hverken hørte eller så, at Tjovi trådte ind. I den ene side af rummet sprang en stor kilde, og fra den fortsatte vandet sit løb under væggen og ned i jorden. Ved den ene bred lå en revne træsko. Den var bundet fast til væggen med en snor, for at den ikke skulle flyde væk. Den der kæmpe træsko var skimpe sat ned i kilden for at tætne revnen, sagde Tjovi til sig selv. Mon ikke, jeg kan bruge den som båd og sejle væk i den, hvis nu dørene skulle smække i. Forsigtigt listede han sig hen til kisten, men den var så høj, at han ikke kunne nå op til kanten. Han rakte sig og strakte sig så meget, som han kunne, og i det samme så, ja, nu skal I høre. Jumpe og Skimpe kom til at nyse samtidig. Hold op, hvor de bullerede. Det virkede præcis som når et lokomotiv slipper dampen ud. Lufttrykket var så voldsomt, at nissedrengen blev kastet højt op i luften og faldt hovedkuls ned på gulvet i kisten. Ja, nu går det da rigtig galt, tænkte Tjovik, og greb godt fast om sin pølsepind, så han kunne forsvare sig mod trollene. Men de dumme skabninger havde ikke set ham. De bare regnede og regnede. Purken så sig omkring guldbunkerne og valgte sig en kæde, der var lang nok til at hænge om halsen. Så forsøgte han at klatre op på kanten af kisten for at hoppe ned på gulvet. Og i det samme begyndte kirkeklokkerne at ringe solen op. Begge trolde sprang op og holdt sig for ørerne. Bjerget større smækkede i lås med et forfærdeligt brag. Og låget på kisten lukkede sig over både guld og nissedreng. Ja, der sad han nu som en mus i en fælde. Men han var ikke den, der tabte modet for så lidt. Hvis jeg bare kan lokke troldene til at åbne kisten igen, så finder jeg nok på noget, tænkte han. Så satte han munden til nøglehullet og gav sig til at pipe som en mus. Du fatter, vi har vist fået rotter i kisten, sagde troldkælingen. Det er du vist ret i, mutter, sagde troldkongen. Han åbnede kisten og fik øje på nissepurken, som sad i kisten med en guldkæde om halsen. Det var mig, der er en munter rotte, sagde han og begyndte at grine, som maven hoppede. Hvad er du for en spirevip? Jeg er Tjovik Torgusson, 100 år, og nissedreng på gården, sagde purken kægt. Ha, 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 ho, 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 lå troldkungen, mens han holdt purken mellem tommel og pegefinger. Du bliver en lækker lille mundfuld oven på juleskinken. Har du stegepanden klar, mutter? Det går vel ikke an at stege mig, før jeg har vasket skidtet af hænderne, sagde Tjovik. Vent lidt, du, sagde den gamle trold. Du skal nok blive vasket. Det kan du stole på. Og så satte han purken ned ved kanten af kilden og begyndte at øse vand over ham. Det duer ikke på den måde, råbte Tjovik. Du må skaffe mig en børste og lidt sæbe, men skynd dig, gamle. Ellers så... Han er vist en streng herre, den lille, brummede trolden og slap sit tag i Tjovik for at hente en børste. I det samme hoppede nissedrengen op i træskoen, åbnede sin foldekniv og skaffede tøjningen over. Hu, hej! Træskoen fløj straks med strømmen ind under bjergvæggen, og Jumpe og Skimpe udstødte samtidig et vræl så højt, at trummehinden var ved at springes. Men nissedrengen svingede sin lille tophue og råbte, hurra! Strømmen førte træskoen og dens lille passager gennem den underjordiske kanal og ud i bækken. Men guldkæden havde han mistet, da trolden sprøjtede vand på ham. Nissedrengen var lige ved at få klø af både sin far og farfar for sit dumdristige eventyr. Han slap i midlertid med skrækken, fordi han aldrig havde før havde lavet ulykker.
men han måtte love, at han aldrig mere ville lede efter andet guld end det, man kan tjene ved nyttigt arbejde. Og som den ærlige nisse og hæderlige karl han er, har han altid holdt sit løfte.